Det kan være svært at finde rundt i kommunen. Nogle kommuner har en medarbejder ansat, som skal hjælpe pårørende med at finde rundt i kommunens tilbud. Det kan være en stor hjælp for dig at række ud til vedkommende for at få hjælp. Her kan du også blive tilbudt kurser for pårørende eller få hjælp til at finde frivillige foreninger, som kan støtte dig. Tilbudene varierer fra kommune til kommune. Du kan se tilbudene til dig som pårørende på din kommunes hjemmeside. Prøv at bruge kommunens søgefelt og for eksempel skrive pårørende eller pårørende vejleder. Hvis det er svært at navigere i, er du velkommen til at kontakte vores rådgivning på www.bedrepsykiatri.dk og få hjælp til at finde rundt på kommunens hjemmeside.